En forestilling, der har gjort indtryk på mig, det er Vandskabninger på Børne- og Ungdomsteater Sebo på Amager, som havde lavet en forestilling i samarbejde med Dansk Handicapforeningen. Og på scenen, der så vi forskellige mennesker med funktionsnedsættelser fortælle historier fra deres virkelige liv, men sat ind i en poetisk ramme af mytiske fortællinger, som vi alle sammen kender. Og jeg gik derfra med følelsen af at have lært en masse om mine egne fordomme, og få nogle aha-oplevelser med omkring, hvordan vi nogle gange, måske i forsøget på at hjælpe og inkludere, kommer til at fratage folk med handicaps autonomi, og i virkeligheden ekskludere dem i stedet for. Så synes jeg var mega spændende og enormt relevant også. Og jeg synes, det viste, hvordan teatret kan noget andet end et foredrag eller en artikel om det at være handicappet kan. Jeg var rørt, jeg var underholdt, og det sidder stadigvæk i mig på en anden måde, end en artikel måske havde gjort. Og det er det, jeg synes, der er så fedt ved teatret. Så det er derfor, jeg har valgt Vandskabninger som noget, der har gjort indtryk på mig.